vi har et lille projekt nu. Vi skal ud og købe en minigrus. Måns Nørgaard har planlagt, at jamen, det dur ikke at købe bilen og sælge dyrt. Og så gør det omvendt. Så vi er ude og køber vores egne minigrus nu, så vi har delt ud. Jamen det finder vi, kan rense den. Det gør ikke noget. Okay, vil du give ham den her 200? Det er en god del.